Måske det er en lille præsentation af, hvem jeg er. Jeg er jo meget knyttet til min nu afdøde far. Og det er en dialog, det er mellem mig og min døde far. Jeg skal lige ind i ham et øjeblik. Hej far. Goddag min dreng. Hvordan går det? Jeg er død. Ja, det kan jeg se. Du virker også lidt usammenhængende. Hvad skal du lave? Og sådan taler han ikke, undskyld. Hvad skal du lave på Hillerød Bibliotek i dag, min dreng? Jeg skal lave noget voldsomt episk. Er det Tove Ditlevsen? Nej, jeg skriver jo slet ikke som Tove Ditlevsen, far. Nej, det ved jeg godt. Men så er det ikke poesi, min dreng. Nej, men så er det noget andet. Jeg bryder mig ikke om anden poesi, min dreng. Nej, men det gør moderne mennesker, far. Jeg er sgu da ligeglad, jeg er død. Nej, for jeg har fremmanet dig i anledning af ordet er løst på Hillerød Bibliotekerne. Det er sgu da uhyggeligt, Jens. Ja, far, men du fyldte også meget på en meget uhyggelig måde, da du levede. Det var fordi, jeg holdt så meget af Henrik Pontoppidan og Lykke Per. Jeg vækkede jeres sønner hver morgen og læste højt. Det var ikke det eneste, du læste højt, far. Du læste også højt af det gamle testamente om søndagen. Ja, men det er man også nødt til for at vække sine vanartede børn. Jamen, det var jo kun, da du havde været fuld i 3 dage. Stakkels dreng. Er det derfor, du skriver, som du skriver? Ja, far, det er det, der kaldes et poetisk traume. Men du har da også skrevet væsentlige romaner. Særlig en om mig. Jamen, i dag er jeg bestilt til at være manisk. Nej. Men det er jo det, den handler om, den her litteraturfestival. Det er poesi med rabies, eller løbsk prosa, ekoskos lyrik, vandreturs epik, hoppetros i triumfnoveller, eller dårdyrs ditoramper. For satan. Held og lykke, min dreng. Tak, far. Vent lidt. Undskyld, sov godt i dødsriget. Jeg skal sgu ikke sove. Jeg skal på værtshus i himlen med Herman Bang og Gustav Hvid. Okay, far, så siger vi det. Så læser jeg lidt op fra Luskefisefortællingerne nede på det her dejlige bibliotek. Du læser ikke op af den bog. Den er slægtsvandærende. Nej, den er ikke. Det er bare barndomserindringer, far. Havde det bare været Thomas Mann, så havde du ikke haft venner med så forfærdelige, indolente sinkenavne. Altså, bare fordi jeg var venner med en, der hed Nea Thomas, var han ikke sinke, vel? Men det var Klunke og ham, den uappetitlige Heino, du også var venner med. Det var jo først, da de kom i puberteten, far. Du var da også en lille sød dreng, før du blev førtidspensioneret uhyggelig psykolog, ikke? Godt ord igen, min dreng. Nu trækker Shade i mig. Vi skal hen og nyde hans himmelske rødvinslegat. Skål, far, og tak fordi jeg måtte komme. Det skal jeg have. Meget lang historie.